siger du, tror du hedder? Halvdan. Fantastisk. Så lige blev trykket her i panden, og så var fuldstændig væk. Hvad siger du, tror du hedder? Hvad siger du? Hvad siger du hedder? Thomas. Thomas, hvad siger du, tror du hedder? Hvem er det? Det er min mor. Hvad siger du, tror du hedder? Hvad er det, du siger, du hedder? Louise. Louise? Mm. Hedder du Louise? Mm. Okay. Du skal selvfølgelig passe lidt på her i 2020, men Louise? Ja. Ja. Jeg ville måske have gættet dig som handkøn, hvis sådan... Ja. Jamen... Seriøst, du? Men Louise, hvem fanden har givet dig det navn? Ja. Har du altid hedt det? Ja. Louise, er det ikke sådan lidt et pigenavn? Det ved jeg ikke. Bare altså, mig? Det er bare dig, det kan jeg næsten regne ud med. Seriøst. Prøv lige op med en lap. Alle dem, der synes, at hvad hedder det? Louise, det er et pigenavn. Det er dig, der vinder? 10 millioner. 10 millioner. Ja, penge også, ja. Så kan man også købe rigtig mange gode retriever i virkeligheden. Ja. Og din præmie vil være? En Audi A8. En Audi A8? Hvad farve? Hvid. Hvid? Ikke gul. Hvad er præmien, hvis det er dig, der vinder? Penge. Penge. Er det også de 10 millioner? Nej. Nej. Hvor meget er det så? 3 millioner. 3 millioner, okay. Men det er godt at være lidt beskeden nu. Se. Ja. Det føles fantastisk, og man glider bare ned i sådan en sky af fantasi. Jeg glæder på det. Er det ikke vildt? Er det ikke sej? Jeg kunne tænke dig på at skyde med den.
Ja, det er ikke for lige her. Så skyder Thomas.